Jeg hedder Søren Starklint. Jeg startede Assens Autolakering i efteråret 2005. Vi er et lille værksted, der ligger i Assens midt i Odsherred. Siden starten i 2005 har vi jævnligt udvidet faciliteterne, så vi blandt andet i dag har 2 topmoderne sportkabiner. Vi lakerer hovedsageligt person- og varebiler, men vi er også stærke i motorcykler, campingvogne og mindre både. Min drøm har altid været at gøre en forskel, og her satser vi på kvalitet, god farvetilpasning og lakering til den aftalte tid. Vores kunder er hovedsageligt lokale værksteder, store som små. Vi beskæftiger i dag 5 medarbejdere, hvor den ene er en lærling, og vi har mange års erfaringer inden for faget. Man er altid velkommen til at kontakte os på værkstedet for et uforpligtende tilbud.